Jeg kan bare se de her unge uniformsklædte politimænd. De fortæller mig, at min mor har prøvet at begå selvmord. Og allerede der ved jeg, at min mor er død. At miste sin far eller mor, bror eller søster, det er simpelthen så ubeskriveligt sørgeligt og uretfærdigt, at der er ikke nogen, der bør opleve det på nogen som helst måde. Og slet ikke børn og unge. Alligevel så skal en gruppe af børn og unge. Hvert år desværre igennem den frygtelige oplevelse. Så den pige, der lige har fortalt omkring sin oplevelse af sin mors død i børn og unges sorgs øh, fine lille film omkring lige præcis det emne her. Nogle arbejder sig langsomt ud igennem sorgen, andre de strander og sidder fast. De får øh, det vi også kalder en kompliceret sorg. De isolerer sig, begynder at pikke for skole, for angst, depression eller begynder at skade sig selv i nogle tilfælde. Nogle de begynder at tage stoffer eller begå kriminalitet. Alle de har det til fælles, at de prøver at fylde tområdet ud på hver deres måde. For hver gang jeg ikke snakker med nogen om det, bliver den der mur større og stærkere. Jeg føler, der skal ske noget. Ellers vil det gå galt, fortæller en ung fyr om sine følelser efter en forældres død. Og ja, der skal ske noget. Som samfund, der kan vi aldrig nogensinde erstatte disse børn og unges afdøde. Det skal man ikke gøre sig nogen forhåbninger om. Men hullet efter en for tidlig død forældre eller søsne vil være der hele livet igennem. Men vi kan give dem nogle redskaber til at komme videre og væk fra den sorg, der har sat deres liv på pause. Som børne- og socialminister der er jeg rigtig stolt over, at at støtte jeres evidensprojekt. Med ambitionen om at udvikle evidensbaserede metoder til at hjælpe børn og unge med kompliceret sorg, sætter børn og unge og sorg fokus på en rigtig, rigtig sårbar gruppe, som har det svært. For vi skal hjælpe børn og unge, der oplever stor sorg, til netop at komme videre i deres liv. Bliv ved med at gå i skole, uddannelser og være sociale med kammerater og familie, så de kommer godt af afsted til voksenlivet. Det skylder vi dem. Samtidig så rammer projektet øh, en af socialområdets største udfordringer netop at få skabt og udbredt mere viden, der netop virker. Med projektet, der hjælper I ikke bare efterladte børn og unge her og nu. I gør øh, rent faktisk også, os alle sammen klogere på, hvordan vi på den øh, lange bane kan støtte gruppen bedst muligt, uagtet hvor de bor hen i landet. Jeg ønsker jer, jer i børn og unge og sår held og lykke med jeres projekt og glæder mig rigtig, rigtig meget til at se projektet folde sig ud yderligere i fremtiden. Rigtig god arbejdsløst.